Hej og velkommen til dagens video. Som I kan se her, så vi kørt til Olivers garage. Vi skal ud og se, hvad der sker i dag herude. Og det der sker, det kan I se lige efter introen. Sådan her, som I kan se, så er vi nu kommet til Olivers garage. Og det ser ud som om, der ikke er en eneste bil her. Men det er ikke rigtigt, fordi hvis jeg vender kameraet om, så holder de alle sammen over på den parkeringsplads nu. Fordi i det øjeblik, vi kom ind her, så stod der nogle politifolk og fortalte, at vi måtte ikke parkere her kun i afmærket båse. Og derfor så er vi blevet bedt om at flytte. Det vil sige, at det her træf, vi nu har haft herude i de sidste 2 eller 3 år hver søndag, det er nu, kan man sige, ophørt. Fordi ordensmagten igen kommer efter dem, der interesserer sig for biler og beder os om at fjerne os. Anyway, det er rigtig, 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 rigtig trist, når man tænker på, hvor mange fede timer vi har haft herude. Hvor mange kopper kaffe Olivers garage har solgt der is til alle dem, der kommer og kigger. Men jeg kan godt se, at det her, det ender jo nok med at blive slutningen på det her helt vanvittigt fede træf, der har været. Hvor er det bare trist. Hvad synes I? De var også lidt skuffet over, at vi ikke må være her, men prøv lige at se den her. Tjek lige den her. Kæft, mand. Åh, det kæft, hvor er den fed. Lige præcis sådan en, bare i limegrøn, så er jeg... Det er sådan, jeg skal have, bare i limegrøn. Den der, we'll be right back.
Nå, selvom vi bliver smidt væk af politiet herovre på Olivers garage, så har vi samlet os herovre på parkeringspladsen. Selvfølgelig en del spredt, desværre. Fordi det er jo ikke til at få samlet parkeringspladsen. Det er rigtig, rigtig ærgerligt, det politiet de vælger at gøre. Men vi hygger os alligevel med at finde ud af, hvad vi skal gøre fremadrettet. Det er jo ikke helt det samme, som det plejer at være, men nu må vi leve med det, fordi sådan skal det nok være lige nu. Jeg er stadig dybt, dybt forelsket den her blå Audi R8. Det kan jeg sgu egentlig godt lide. Ikke fordi jeg bytter ud nu, fordi nu har jeg en, men hvis det skulle være, så er det nok sådan en her. Og ellers er der en sort Porsche GT3 RS herinde. Hvis den bare havde været limegrøn, så var det den, jeg tog. Sådan er det. Det er en lille smule disabled Olivers garage, så håber jeg alligevel, at du synes, det var så fedt, at du smider en like for den her subscribe til kanalen. Og så tænker jeg, nu vil jeg køre videre, fordi det er ikke helt det samme at være her i dag. Kommer lige en Ferrari mere. Så tusind tak, fordi I følger med. Jeg håber, vi ses på en af de andre videoer.